Jeg har altid nok haft en stor barm, men der er ingen tvivl om, at det at få to børn har bestemt ikke gjort det mindre. Før jeg fik børn, der kunne jeg godt acceptere den, som den var, men jeg synes, efter jeg fik børn, jamen, så blev den bare det større. Altså. Men et eller andet sted er måske også den, levede bare med den, som den var, så tilpassede jeg jo min påklædning og min hverdag til det. Nu dyrker jeg meget sport, så jeg har måske ikke sådan på den måde problemer med ryggen. Men der er jo ingen tvivl om, at det er jo tydeligt at kunne se i mine skuldre, at jeg har haft en tung barm i mange år. Altså, og rent sportsligt, jamen altså, der har det der haft en betydning i forhold til, at visse ting, at visse former for sport har ikke været behagelige at dyrke. Så havde jeg en veninde her for et par år siden, som fik lavet et brystløft. Og så kom ideen egentlig bare til mig selv om, at det kunne jeg også rigtig godt tænke mig. Da jeg først havde ventet dig med min bedre halvdel, og han sagde, at det gør du ligesom du vil, så var jeg slet ikke i tvivl om, at det her det skal jeg bare have. Og det kunne egentlig faktisk kun gå for langsomt. Og det endte så med, at det var både en brystreduktion og et brystløft, jeg fik lavet. Jeg fik fjernet 350 gram cirka i hver bryst, så det var noget helt andet, jeg kom hjem med, det jeg kom med. Jeg fik en rigtig god information, så nogle billeder af, hvad det var, jeg skulle forvente at få ud af operationen. Så jeg ligesom på forhånd ligesom havde lidt nogle, ja, jeg havde nogle billeder, jeg kunne gå hjem og lege med. Jeg havde faktisk også, der blev også tegnet på mig, så jeg kunne egentlig gå hjem og vise lidt. Jeg siger, jamen med de tegninger kunne det sådan illustrere lidt, hvad det var, jeg skulle forvente, at resultatet ville blive. Så jeg var spændt, og jeg var glad, og jeg var ikke nervøs. Jeg fik en rigtig god behandling derude og en rigtig god forklaring om, hvad der skulle ske. Så jeg følte mig fuldstændig tryg i hænder. For mit eget vedkommende, så er jeg mere glad, tror jeg. Og meget mere glad for mig selv. Jeg elsker mig selv noget højere i dag, end jeg gjorde førhen. Det fuldender billedet på et eller andet måde af mig selv. Fordi der er så mange andre ting, du selv kan gøre noget ved. Altså hvis du har lidt for meget fedt på maven, det kan du altså selv gøre noget ved. Men en stor barm kan du ikke. Du kan godt tabe dig, men den bliver ikke mindre på den gode måde. Det er også dejligt at gå ud og købe tøj. Der er meget tøj, som jeg ikke har kunnet købe før, som jeg kan købe i dag, som også er med til at gøre, at man føler sig godt tilpas. Det blev ligesom jeg havde drømt om. Jeg kunne ikke ønske mig mere. Altså, jeg tror ikke, jeg havde forventet, at det faktisk var blevet så godt, som det var. Men det er nok alt, hvad jeg har drømt om, siden jeg var en ganske ung pige, at de skulle se sådan ud, som de gør i dag. Så det er bare kanon.